Hej Robin, jeg vil gerne stille dig et spørgsmål om du synes, jeg skal købe mig en ny computer nu, eller vente til Windows 8 kommer. Det vil sige, det er egentlig op til, hvad du skal med computeren sådan her nu. Hvis du står, hvor du virkelig bare tænker, damn, min computer skal bare skiftes ud nu, så gør det nu. Men hvis du kan vente lidt, så vent til Ivy Bridge herude. Fordi et er, alle dem, der kører Sandy Bridge nu, bliver meget, meget billigere. Og to er, der kommer nogle helt nye generationer af processorer ud, det bliver hurtigere. Det er en die size shrink, altså det er, hvor de har lavet selve den her, hvad nu man kalder det, produktionsprocessen, eller hvad du kan kalde det, hvor du bare har gjort alle transistorerne mindre, så de fylder mindre. Jeg kan ikke huske, hvor mange nanometer det er nu. Men, ja. Men med mindre, altså, hvis du kan vente, så vent til Windows 8. Og som, altså, jeg vil så sige, at Windows 8 er vist først i slutningen af 2012. Hvis jeg kan huske det, så var det i tredje kvartal. Lidt efter sommerferien, eller lidt inden sommerferien. Det var faktisk ikke super lang tid igen til Windows 8. Så hvis du kan vente, og du kan leve fint med din bærbare, så vent til Windows 8. Men ellers, så vil jeg sige, at chancen for, at en Ivy Bridge udkommer, at der ikke kommer sådan, at du får en gratis deal med til at opgradere til Windows 8, så gør det. Så jeg vil sige, hvis du kan vente, så vent til, at Ivy Bridge udkommer det her omkring sommerferien, og så vent til, at der kommer de her tilbud med, at producenterne tilbyder, at du får en gratis opgradering til Windows 8, når det udkommer. Så vil jeg sige, så er du covered fra alle sider af, du har ny hardware, og du har også samtidig med, har du klar til at få Windows 8 på. Så ja, det vil jeg sige, hvis du kan vente, gør det. Hvis du ikke kan vente, så kan du godt købe nu. De er okay, dem der er nu. Så ja. Håber du svarer på det spørgsmål. Hvis du har flere spørgsmål, så send mig et videosvar, enten på videoen her, eller på mine private beskeder. See ya.